Ja, Ronald Reagans afgang er selvfølgelig blevet kommenteret overalt. Også herhjemme har man for eksempel i dagpressen kommenteret det sådan opfattet politikens tegner, Bo Bøjesen, i dag den afgående præsident. Hans filmkarriere hænger stadig ved ham. Og så skal vi have at vide, hvordan er vejret forude. Ja, tak. Ja, det er fortsat mildt, og det har vi jo sagt længe, og det gælder også fortsat både for vores naboer i nord og i syd. På satellitbilledet kan vi se, der ligger et fint skybånd her, op til et lavtryk er det faktisk her. Det skybånd kommer i morgen, lørdag, og kilder regn. Herude, der er en masse byskyer, og de kommer til os på søndag. På temperaturkortet kan vi se, at det har været køligt i Mellemeuropa, altså Frankfurt og Berlin, hvor det kun har været 0 grader, og der har det også været tåge. Ellers er det lunt nord for Alperne, Dublin har mest, men også Stockholm og Oslo er godt med. I nat vil temperaturen ligge på 1-5 grader, og det vil fortsat være tørt. I morgen formiddag skulle den regn, som lå ude ved Irland, nå frem til Nordvestjylland. Temperaturen stiger lidt, og vinden begynder så småt og friske op. Så i morgen eftermiddag, der skulle landet, eller hedder regnen, nå ind over resten af landet. På Bornholm bliver det nok først aften. Vinden er op på en jævn til frisk, og temperaturen vil ligge mellem 4-7 grader. På det sidste satellitbillede, som vi får her, kan vi lige se, at solen har skinnet i en del af Jylland. Vi kan se, her ligger, hvad hedder det, Limfjorden, og her er vestkysten. Så ikke alle har haft gråvejr. Og på søndag får vi så byer, men ellers god weekend. Og så har vi ikke mere til TV-avisen i aften, der jo altså var forlænget i anledning af indsættelsen af USA's nye præsident. Vi er tilbage i morgen kl. 19.30 på gensyn.